Kernen i enhver mindeværdig oplevelse ligger en varm velkomst. I Italien siger man prego, hvilket betyder kom indenfor, tak. Denne ånd af ægte gæstfrihed er selve essensen af vores navn. Pregbelis blev grundlagt i Colombia, Sydamerika, med denne universelle invitation til at skabe kontakt og nyde. Vi forstår de udfordringer, som rejsende og spisende gæster står overfor i ukendte omgivelser. Mange af os har oplevet frustrationen over sprogbarrierer, der har fået os til at vælge den nemmeste mulighed på en menu i stedet for at udforske den rige kulinariske mangfoldighed, der findes. Forestil dig glæden ved at opdage nye retter, desserter eller drikkevarer, der ellers ville blive overset på grund af simpel manglende forståelse. Pregbelis blev skabt for at løse netop dette problem og sikre, at alle gæster føler sig forstået og værdsat. Vi har udviklet et produkt, der er nemt, enkelt og robust, og som giver dig mulighed for at generere en QR-kode, der giver øjeblikkelig adgang til din lokales aktive menu. Denne problemfri oplevelse understøttes af et dedikeret team af teknologispecialister, der sikrer kontinuerlig support, vedligeholdelse og udvikling af platformen. Vores infrastruktur drives af Amazon Web Services, hvilket garanterer adgang og tilgængelighed døgnet rundt for dine gæster, hver eneste dag året rundt. For uovertruffen nøjagtighed udnytter vores oversættelser Googles avancerede Gemini-modeller, der er optimeret gennem vores proprietære proces for at levere dokumenterede, fremragende resultater. Vores kernefilosofi er bygget på en win-win-tilgang. Vi mener, at en overlegen digital menu bør gavne alle involverede. For den spisende gæst betyder det at føle sig imødekommet og være hovedpersonen i deres oplevelse, i stand til at udforske dine tilbud på deres foretrukne sprog. For din restaurant, hotel, bar eller café giver Pregbelis dig mulighed for at repræsentere dit brand autentisk, fremhæve dine unikke differentiatorer og yde exceptionel service fra første øjeblik. Du vil opleve øget kundetilfredshed, større driftseffektivitet og hurtigere ordrebehandling med færre nødvendige forklaringer. Dette system hjælper også med at undgå besværet med at informere gæster om, at en vare er udsolgt, da du kan opdatere din menu i realtid. Det maksimerer din kreativitet og giver dig mulighed for at aktivere og deaktivere menuer, sektioner og produkter med det samme. Forestil dig at tilbyde en dynamisk, dagens menu, eller særlige festmenuer med lethed. Derudover tager vi beskyttelsen af dine menuer og fotos alvorligt, da vi anerkender, at disse oplysninger er din værdifulde ejendom. Vi inviterer dig til at opleve Pregbelis' transformerende kraft selv. Prøv vores produkt i 30 dage, helt gratis og uden begrænsninger. Evaluer dine kunders tilfredshed, den dynamik, det bringer til din drift, og den effektivitet, det tilføjer til din service, alt sammen uden omkostninger. Hvis du beslutter, at det ikke er det rigtige valg, kan du blot fjerne alt og trække dig tilbage uden forpligtelser eller med småt. Vi er sikre på, at du vil se værdien. Vi ser frem til at byde dig velkommen. Ha' en god dag.